Hej, hej, dreng og pige. Nej, det er ikke sådan, jeg plejer at starte den. Jeg sidder ude i bilen, fordi jeg tænker, at jeg skal til Tyskland og hente sodavand. Og nu vil jeg så prøve for igen og se, om jeg kan få optaget en video, mens jeg er dernede. Eller i hvert fald på vejen nedover, eller et eller andet den stil. Så jeg tager en chance. Igen. Der er det der med chancer. Jeg ved det godt, men jeg bliver nødt til at prøve, og hvis jeg ikke prøver, så finder jeg aldrig ud af det. Så det tænker jeg, det er det, vi gør. Det er det, jeg gør. Det er det, der sker. Velkommen til. Mit navn er Brian. Du er landet på den danske bombebase. Rul introen. Åh, det kunne være fedt, hvis jeg så havde sat nøglen i. Så ville det være sådan rigtig... Så lyt til den her, tror jeg. Nemlig, ja. Let's go, people! Men så hurtigt går det. Går det? Så godt. Butikker, restauranter og frisører lukket ned i Hørsholm. På grund af for høje coronasmittetal bliver erhvervslivet også omfattet af kommunens automatiske nedlukning. Det er lige godt grov med alle det coronasnak der i den der radio der, med den der nyhed der. Corona all over the place, man. Hvad går det ud på? Ingenting andet, der er corona ud over det hele. Hvad for noget? Placeret Aarhus, Vejle, tæt på Kolding, på vej ned, ja. E45, syg under retning. That away. Ja. Det er sådan, det er bare lige det. Hvad synes I om... Hvad synes I om den nye intro? Den har Svante Brink stået for sammen med... den nye banner over på min... YouTube-kanal, og den over på min... Facebook-kanal. Nej. Over på Facebook. Det er Svante, der står for det. Jeg er tosset god grafik. Eller... Det ser i hvert fald sket ud. Jeg kan godt lide den der lige godt til sidst. Dak, dak. Det synes jeg er så syg. Sygående retning. E45, Brian. Så nede i Flensborg, ikke? Der er der en eller anden punkt, de er ved at armere. Deaktivere. Den ligger ude på sådan en græsplæne. En fodboldbane. Jeg har ikke helt forstået det. Men de har sendt om det i radio. 200 kilo sprængstofs fra tilbage til krig. Det er lidt uhyggeligt, det bare ligger der og laver ingenting. Altså, der burde man jo nok... gøre noget. Og det gør de så. Så det er fedt. De har så åbenbart rømmet hele byen. Hele Flensborg. Der tømmer de lige. Og hvis du ikke er ude i huset, så kommer politiet og henter dig, og så sender de lige en regning. På det. Hvis du ikke har et sted til hen, er lidt surt. Er lidt surt, Noms. Så er det bedre lige at give dig en regning, hvis du ikke har nogen sted at tage hen. Og så sætter det af uden for byen. Og så vil du stå derude og være rigtig ked af det. Har det lidt... Hvad er det for det? Altså, menneskeliv. Så vil du få en regning. Hvis du forsøger at tage dit eget liv, så får du en regning. Du skal ikke gå og tage dit eget liv, det er vores liv. Staten, de ejer lidt for meget efterhånden. De ejer også min grund. Så er der nogle banditter. Ej, jeg er lige til at blive kaldt over en gang imellem. Så er der nogle banditter. Haderslev og Røde Kro. Og det går stadigvæk ned over. Tønder. Der er, vi kommer også til Tønder nu. Det er 500 meter til Tønder og Hader og Afslev. Haderslev. Yes. Ja, så ved det. Der er det radio i baggrunden der også. Jeg har glemt min musik. Det er det værste af det hele. Jeg opdager efter en halv time, jeg kørte hjemmefra, fordi jeg tog lige et telefonopkald. Så vi finder så ud af, hvor er min musik hen? Nej! Så ligger så det hjemme. Så det var ikke fedt. Fortsæt den her. Vi rammer grænsen på et eller andet tidspunkt, så siger jeg, hold op der. Jeg er spændt mod at se, om jeg kommer over. For jeg har ikke fundet ud af, hvad det der coronapas det er. Nu er blevet testet to gange. Fordi jeg fik at vide, at de skal have en test hernede. De er lidt mere striks omkring det. 48 timer. Gammel må din test være hernede. Så skal du have en ny. 72 timer, det er hjemme i Danmark. Så jeg tog en i torsdags. Så fandt jeg så ud af, at det skal være 48. Så må jeg så lige tage en igen her i går. Så nu har jeg en fin og ny en, så er det sikkert.
Så er jeg spændt på at se, om det her coronapas her, om det er noget, jeg har på telefonen, eller om det er en app, man kan installere, eller hvad det er for noget. Jeg følger ikke særlig meget med i nyhederne, og det gør jeg ikke af en simpel årsag, fordi negative ting, de bringer bare folk ned. Og det med at blive bragt ned, det har jeg ikke brug for. Det har jeg bare overhovedet ikke brug for. Så derfor så er jeg rigtig, rigtig mærkelig. Så lytter jeg ikke til radioen, jeg lytter ikke til nyhederne, jeg lytter ikke til tv, jeg ser ikke medierne, jeg ser ikke tekster. Jeg får det at vide af mine kunder, og jeg får det at vide af mine skolebørn, når de har noget. Og så får jeg at vide af de andre mennesker, som jeg kører rundt med. Det er sådan set derigennem, jeg får min information. Bare rolig, information skal nok nå mig. Det er bare et spørgsmål om tid, og hvor vigtigt den er. Men nå mig, det er godt. Og så har jeg sådan lidt de vigtige informationer, som, altså, det der med, at jeg skal have den der frygt for terror, den der frygt for det her corona, rammer det os nu alle sammen? Jeg er ikke blevet ramt af det endnu, og jeg har begået mig med folk hver eneste dag, på den her lige, da vi alle sammen var, der var total nedlukning i DK. Der var jeg hjemme i den periode, og ellers har jeg faktisk været på arbejde lige siden, fordi at jeg har sådan de der særlige skolebørn, de skal køres, hvor specielle børn. Med specielle, særlige behov. De skal køres. Og det her kan man så godt undre sig lidt over. Når man så kommer op på skolen, ikke? De har ingen masker på. Eller nogen form for handsker eller sikkerhedsværn. Eller noget som helst overhovedet. Mens jeg inde i min bus skal sidde og køre rundt med maske på. Jeg har ingen kontakt til børn overhovedet. Jeg rører ikke ved dem. Jeg high-fire dem ikke. Jeg gør ikke noget som helst ved dem. Men jeg skal da lige have maske på. Hvorfor? Det forstår jeg simpelthen bare overhovedet ikke. Når de kommer ud fra min bus, så går de direkte ud til en pædagog, klapper, krammer, ærer, nusser, high-fire og alt muligt andet. Ingen sikkerhedsværn overhovedet. What the beep is that about? Seriøst? Nej, det her corona-halløj her, det er simpelthen... Der er for stor forskel mellem, hvad du må, hvad du ikke må, hvad du skal, hvad du ikke skal, hvad du kan, hvad du ikke kan. Der er for stor forskel. Alle over en kamp. Alle mennesker, bum, går med sikkerhedsværn. Så snart du er uden for dit hjem, sikkerhedsværn. Det kunne være smart, hvis man har gjort det sådan. Men det har man ikke gjort. For det vil være fjollet. Og coronaen kender ingen aldersgrænse. Coronaen hopper på dig, hvis du bare er i live, ikke? Så man har sat den her aldersgrænse. Er du under 12 år, behøver du ikke gå med mask? Jamen, hvorfor skal du ikke det? De er jo nogle af de værste. Når de hoster, så holder de sig ikke engang for munden, mand. Så hoster de bare lige ud i luften. Jeg skulle lige sige til dem, husk lige at holde dig for munden. Ja, det er det sgu. Der er det for sent. Der er coronaen ude. Hvis den endelig var inde i barnen, ikke? Ja, what the what? Ej, mand. Det er syg ruben og sådan noget, mand. Jeg nåede lige at slukke for kameraet. Og så kigger jeg fremad, og så kan jeg se, der er noget galt med den lastbil nummer 2 fremad, for jeg vil overhale en lille lastbil. Hvorfor laver han signalblink? Altså katastrofeblink, ikke? Nå! Så kigger jeg lige lidt længere frem. Og det er derfor, man skal køre bil, når man kører bil. Man skal køre bus, når man kører bus, og man skal køre lastbil, når man kører lastbil. Så skal man ikke sidde og kloge ned i sin mobiltelefon. Man skal ikke sidde og lave alt muligt andet. Som for eksempel at lave videoklip til dig. Men der sker ikke noget. Kør stille og roligt i køkultur her, så det er fint. Det går godt. Jøber. Så langt, så godt. Så kom vi til Tyskland. Jeg har lige passeret grænsen. Det kunne jeg selvfølgelig godt have vist jer. Men det gjorde jeg ikke. Ja, så godt. Så er det bare at finde en afkørsel, jeg plejer at komme af ved. Og så er det lige rundt om nogle hjørner og noget, og så skulle jeg gerne stort set være der. Så må vi se, om jeg virkelig kan nå mig sammen til det den her gang. Eller så lige tage kameraet med ind. Åh, det kunne være fedt. Men jeg hænger lige bag på en lastbil her. Fordi jeg mener, det er her inden alt for længe, jeg skal af. Fordi jeg skal til Flensburg. Flensburg og Burg. Jeg kan ikke tysk. Jeg kan ikke det sproken, spreken, sprakken. Men engelsk, det synes jeg, det går væsentligt godt om, i hvert fald. Ish. Og der kommer en her om 1000 meter, der kan man lige komme med til Flensburg. Og Harisile... Nej, bare glem det. Flensburg, den går vi efter. Okay, cool. Så håber jeg, vi ses dernede i Flensburg. In the Flensburg parking spot space. With this bus. Yes. Kanon. Moin, Heine. Jeg sidder hele vejen ned ad motorvejen og tænker, du gør det, når du kommer derned. Du spænder kameraet fast på sådan en indkøbsvogn. Og så sætter du bare på håndtaget, og så filmer du dig selv, og filmer den der nede i vognen, på vognen. Nu sidder jeg så her og tænker, at det er sgu lidt underligt. Det er lidt mærkeligt. Det kan jeg ikke. Jeg ved simpelthen ikke, hvorfor. Jeg ved ikke, hvorfor jeg skal have det her dilemma hver eneste gang. Jeg vil så gerne
Men det der med, folk der kigger skævt til en. Nå, hvem er han, og hvad kan han, hvad er han for en, og hvorfor det, blablabla. Bla, bla. Det er deprimerende. Det er demotiverende. Det er træls. At man ikke bare kan lukke for den skærm og så sige, bare glem alle de andre. Bare glem dem. De har intet med sagen at gøre, du kender dem ikke, og det er egentlig faktisk folk, der er fuldstændig lige mig. Men nej, det kan jeg bare ikke. Havde en teammate eller et eller andet, så lidt mere. Så vil jeg våge påstå, så kunne jeg godt. Så kunne jeg godt, fordi så havde jeg en med et kamera også, der måske virkede som om, at det er det der med at være flere om én ting. Det er det, jeg altid siger, det er meget nemmere at vlogge, når man går offentligt med andre. Og jeg har altid sagt, jeg har lagt tryk på det, jeg har lagt mærke til det, jeg har nævnt det, jeg har gjort muligt, alt muligt. Og nu er der en eller anden med kamera, så turde jeg godt. Lige pludselig, så er jeg totalt modig. Hvad så dør man? Skal du have noget film? Jeg er så gerne, værsgo. Det gør det lidt mere normalt. Og det der med, at du render rundt og gør det alene, det virker unormalt. Jeg har et kraftigt dilemma, hver gang jeg sidder i den her situation. Og jeg har forsøgt at lave videoer hernede utallige gange. Og jeg må igen erkende, at det bliver ikke til noget. Jeg har ikke de der kahunas, der skal til for at gøre det. Det er simpelthen pinligt. Det er frustrerende, det træls, hvad jeg kigger af, at jeg skal skuffe gang på gang. Også mig selv, for det er ikke kun jeg, det er egentlig også mig selv, jeg skuffer, fordi ja, et eller andet sted, så står jeg ikke nok ved min hobby. Jeg kan godt lide at tage billeder og sådan noget, men det der med, så snart der er en mikrofon på, ja, det er jo løgn, fordi så går jeg bare pille mikrofonen af, og så siger der er dårlig lyd, eller lave en timelap eller et eller andet. Men det er bare ind, fokusere på det, du skal, ud igen, lad det være det. Ja, jeg beklager mange gange, men I kom ikke med ind. Sorry. Som I nok kan se, så er det blevet fyldt op om bagved. Det er ikke som jeg plejer. Jeg plejer at have 3 lag, og der er kun 2 lag, godt og vel. Og så er det ikke engang det hele, der er sodavand. Så jeg har købt 18 kasser sodavand den her gang. Jeg plejer som regel at købe omkring 30 kasser. Og så plejer jeg at smide lidt ekstra ind foran på forsædet og sådan noget. Ikke den her gang. Der er det kun på bagsædet, der er blevet lagt ned. Og det her er ikke en sponsoreret video, så er vi i hvert fald det på plads. Jeg kom herned og handlede, det er stort set det, som jeg havde tænkt mig. Så er der så forskel på, hvad man tænker sig på og skal købe, og så hvad man... Jeg sagde 4 kasser alkohol til mig selv. Det blev så til 6 kasser alkohol. Ups. Så jeg havde faktisk tænkt at købe 30 kasser sodavand, men det gjorde jeg så ikke. Jeg holdt mig til 18. Men den stakker da rimelig hurtigt op for en gang skyld. Det er sådan lidt, og så en mand om at køre den, det er ikke så fedt. Der er alligevel mange kilo, der ryger på der. Så har jeg købt 3 spanden Haribo. Og det er et fund til de penge, tror jeg. Jamen, det er ikke det. Jo. Og så har jeg købt 4 plader chokolade. 2 poser M&M. Og det er ikke en sponsoreret video. Og det er det. Ja. Og så 3 kasser Pepsi Cherry. For dem kan jeg godt lide. Men jeg mener, de giver mig halsbrand. Så det er måske en dum handel, dum køb. Men jeg kan så godt lide dem. Jeg håber på, og ellers har jeg fundet en pille, der sådan delvis kvæler det halsbrand, jeg får. Så jeg håber på, at jeg kan have lov at spise sådan en, og så går det nok alt sammen. For jeg kan virkelig godt lide smagen af de der cherry. Og det er ikke alle, der kan det, og det er også okay, og det må jeg også, og det er bare fint. Jeg kan godt lide dem. Turen går hjem her. Det er grænsen ved Padborg. Jeg ved ikke hvorfor, men jeg havner altid op her. Jeg kommer aldrig E45 eller på motorvejen direkte. Det gør jeg ikke. Altid Padborg afkørsel. Det er dejligt vejr, vi har i dag, hva? Jeg er lidt spændt på det her coronatest her, det her coronapas, for det har jeg nemlig ikke. Men jeg har en sms-bevis med et link i, det kan være, jeg skal udfylde det imens. Og man er blevet født. Jeg er en 81'er. En årgang 81, da. Nu skal vi se, om vi kan finde det. Det kan jeg selvfølgelig ikke. Typisk, når man kører, så skal man ikke... Sådan noget skal man ikke lave med, når man kører. Og den var der. 81. Og jeg kom fra juli. Det var den 15. Og se svaret.
goddag, goddag. Det er altså fint, du har en goddag. Jo, tak lige måde. Nå, der er ikke engang, noget vi... Nå, så kan det være lige meget. Coronapasset, det virker det ikke. Og han kigger nok kun på mit kørekort, eller på mit pas. Problemløst. Så er det hjemover. Det bliver rart. Okay, vi kan godt tage masken her igen. På med solbrillen. Ja, tak. Noget af det, der faktisk godt kan morre mig her på E45, det er, når politiet de ligger med 110 eller 120, 125, 130. Altså, de ligger inden for grænsen, ikke? Uden blink på eller noget som helst, og de ligger bare og kører. Alle folk, de kommer blæsende, og så bare de helt vildt hårdt ned, og så kaster de sig ind i sporet bagved. Og så holder de lige farten ind til, de nu lige smutter af, og så blæser de videre. Det er simpelthen bare så sjovt at så se, at folk i helt vildt store, dyre biler altid bare, du kan se, han er vant til at køre stærkt, han kører, som han har lyst til. Kommer stor firehjulstrækker, Mercedes, ræste. Så kan jeg lige se sådan en kassevogns politivogn længere op af gaden der. Så ind mellem sådan nogle små biler, han passer overhovedet ikke ind. Overhovedet ikke. Og man ved bare, at han er, altså politiet har lige siddet og kigget i sidespejlet og så konstateret. Der var endnu en. Det eneste, de kan, altså, de kan selvfølgelig ikke tage ham for at køre for hurtigt, da de ikke ligesom har registreret. Jeg synes bare, det er skægt at se. Når de kører lovligt, så ligger folk så bare bagved. I en 130 km zone må du stadigvæk gerne overhale politiet. Det er helt okay. Det er lovligt. Hvis de vælger at køre 110 i den zone, så er det lovligt. Hvis de vælger at køre 90 i den zone, så er det lovligt at overhale dem. Så længe du holder dig inden for færdselsgrænsernes skiltning eller afmærkning. Hvis du har et skilt, der hedder 110, og de kører 90, så skal du ikke lægge at køre 90. Hvis de kører 130, og du må køre 130, så er det 130, så er det inde bagved. Men altså, kører de 120 i 130 km område, så kører du 130, så fortsætter du forbi dem med 10 km i timen. Det får du ikke en regning for. Du overhaler dem bare på lovlig vis. Det er bare så skægt at se, at folk de har... Og så ind til højre. Det jeg vil godt morme lidt over. Man skulle nok have været der. Den slags oplevelser har jeg faktisk rigtig mange af. Det der med, at man skulle have været der, oplevelserne. Der er faktisk et rigtig godt radioprogram her. Så det sidder jeg lige og lytter til, mens jeg kører hjemme. Det er helt hyggeligt. Vi har ramt Skanderborg, tror vi er. Er vi ikke? Himmelbjerg? Nej, Himmelbjerg. Jo, så må vi være ved Skanderborg. Skanderborg? Ja, jeg har faktisk boet nede. Bare lige for at sige det. Ja, man sidder nede på E45, og klokken den går, og man er længe væk hjemmefra, så nu tænker jeg faktisk, at jeg vil have noget at spise. Det er lidt fjollet, fordi jeg er snart hjemme. Der er ungefær en time til, jeg er hjemme. Så det er lidt fjollet, det jeg gør nu. Men jeg kører altså ind og får mig noget at spise, fordi jeg er simpelthen ved at være sultan. Sultan! Men det er bare lige to godbider, jeg skal have, tror jeg. Ja, så er det det. Så skal jeg ikke have mere. Bare lige to godbider. Spørgsmålet ser, hvor travlt de har herovre.
Parkering forbudt. Ja, det er jo typisk. Nu sidder jeg mange kilometer på motorvejen på sådan en dag som i dag. Og jeg kører meget til daglig. Jeg kører ikke mere end 100 km i timen, og har stort set kun gjort det, når jeg skal overhale eller flette ind mellem andre, og sørge for, at jeg rammer deres hastighed. For ikke at være til gene for dem, der ligger derude i overhældningssporet. Dem, der har travlt. Og mig, sådan lidt som mig, jeg har ikke travlt, så jeg sætter mig bare på 100, og så slapper jeg af ned ad turen. Overhaler et par lastbiler, og det er det. Det er jo at nyde turen, må jeg sige. Jeg har så fundet ud af, at jeg har kørt 500 km i dag. Jeg tror nok, det var 240 km, den sagde jeg hjem, dengang jeg ramte på den anden side af grænsen. Og så har jeg så, jeg tænker til mig selv, det er 500 cirka, plus det løs, du kører ned i Tyskland, ikke? Og det er faktisk nu her på turens slutning, at det begynder at genere mig mere og mere, hvordan folk de egentlig kører. Jeg så en for eksempel, at han kommer ind en afkørselsramme, eller en på, en til. I min fars ungdom, dengang da han skulle tage kørekort, der hed det et accelerationsrampen. Du kommer ned accelerationsrampen til motorvejen. Det hed det i gamle dage. I min tid, da jeg tog kørekort, der hed det tilkørselsrampen. Så det vil sige, at det var en omformulering af det samme, du skal køre til ned ad rampen. Så har jeg så den her person her, der kommer op. I forsøger at komme op i hastighed, men det gør den sådan set ikke rigtigt. Jeg kører så ud på de hvide striber for lige at gøre personen opmærksom på, du har en her, og jeg behøves ikke. Vi skal have noget sammenflætning nu. Du, jeg ved godt, din snude er forrest, men jeg ved også godt, at når du kommer ud på E45, så accelererer du. For der er ikke ret mange, der kører ligesom mig, medmindre de har en blød hat. Og det er ikke løgn. Så det, jeg synes, der er sådan lidt sjovt her, ikke? Det er, at jeg kommer kørende, personen vælger at kører langsomt. Det vil sige, at under den hastighed, jeg kører med, jeg kører med 100. Når mit speedometer står på 1.04, så kører jeg 100 km i timen. Det fortæller GPS'er. Det fortæller dem der, de der fotosensorer og andre ting, altså, der fortæller dig, om du har overholdt hastigheden eller ej med blink og så videre. Så jeg kommer kørende. Han kommer. Han kører ikke særlig hurtigt, ude på de hvide striber, for lige rumle til ham, at der kører ind bagved dig. Og så må jeg så let trykket fra speederen. Så han får mig til at foretage en handling, der egentlig ikke er nødvendig. Men igen, det er sammenflætning, jeg ved det godt. Men så rammer han E45. Pum, siger så, og så skrædder han. Det er det, jeg synes, der er så frustrerende. Hvorfor ikke accelerere ned ad accelerationsrampen, i stedet for at være til gene for dem, der ligger herude? Fordi der er ikke nogen regel, der siger, at jeg skal trække over i overhældningssporet, for at der gør plads til dig, der kommer ned på E45. Det er der ingen sted, der står i bogen, at jeg skal gøre. Jeg skal gøre plads til sammenflætning, for det er en sammenflætningsregel, der er. Hvis du så bare gad indfinde dig i at bare accelerere, for det er det accelerationsrampen er til, så du kommer op i den hastighed, vi ligger med hernede på E45, så kan du flette ind. I stedet for at køre langsomt, genere mig, lave raketfart og så stikke af. Hvad skulle det til for? I morges, der tog jeg sådan nogle ting der, som, det er jo sådan, det er hernede. Men det behøves ikke være sådan. Hvis vi lige fik meldt budskabet ud til folk, accelerationsrampe, og afkørselsrampe. Afkørselsrampe, du må ikke bremse ned på motorvejen. Du må bremse, når du kommer på afkørselsrampen. Så må du bremse. Så er vi det på plads. Overhalinger, de foregår med indikator, der hedder blinklys. Blink, når du skal overhale. Blink ind, når du er færdig med en overhaling. Og du skal holde dig til højre, hvis der er tre spor. Du skal holde dig til højre, hvis der er to spor. Det er ikke så svært at finde ud af, men alle de vil ligge i den der midterste stribe der, når der er tre spor. Det er ret frustrerende. Fordi hvis jeg så skal overhale, så skal jeg ud i det spor, så skal jeg ud i næste spor, hvor der det går sindssygt stærkt derude, ikke? Det er jo svært, jeg skal derud for at genere dem, når jeg egentlig bare kan nøjes med at trække ud i det spor, og så overhale, og så videre. Nej, nu skal jeg ud i et spor, to spor, overhale, og så være sikker på, at jeg opflytter ind. Og så ned i fart igen, for at så komme derind. For jeg må ikke bare lave en forbikørsel derinde, fordi det må man ikke.
Det er jo så også lidt frustrerende, ikke? Så det er bare træls. Det var Brias sure opstød på E45. Woohoo! Sådan noget har vi også her. Det kan vi også lige. Så får vi lige, læsset af en gang imellem. Det synes jeg, det er rart. Fordi E45, det er underligt. Det er landevejen også blevet. Det er ligesom, at alle tror, at skiltene, der står 80 km i timen på, eller slet ikke eksisterer, det er 100, eller 110, eller 140, eller 95 på landevejen. Husk lige det. På landevejen, den hedder altså en skiltning, der hedder 80 km i timen. En skiltning med 80 km i timen, den behøver ikke engang være skilt, fordi så snart at byskiltet ophører, hvad skal man så? Så skal du nemlig rigtigt. Så skal du nemlig lige præcis køre 80 km i timen. Ja, nemlig. Det var flot. Dygtig. Det er ikke så svært, når man først får det lært. Og det er derfor, du går ind og får dit kørekort, tager dit kørekort. Når du kommer ud af byen, så hedder det 80. På vej ind i byen, så hedder det ned til 50. Men der er også nogen, der sætter farten ned sindssygt længe før. Over i Rebild for eksempel, der har på vej op ad bakken, der tror folk, man skal ligge med 60 km i timen op ad bakken. Det forstår jeg slet ikke. Og samtidig, så imellem de to byer, der hedder Rebild og Skørping, derimellem der har du strækning uden for to byskilte. Der tror for folk også stadigvæk, der hedder 60 km i timen. Skiltningen ophører. Hvis der kommer et T-kryds, så skal de lave en ny skiltning. Eller også, så ophører det ved et byskilt. Eller anden skiltning. Eller ophørsskilt. Det er skismikse svært. Når man først får det... Jamen, det bliver væk, Krumme. Krumme, jeg beklager mange gange, men den er altså god, den sæt. Ja, okay. E45, Brias sure opstød. Yay! Sådan, så tror jeg, vi er ved at have tømt systemet. Ja. Nej, det er rigtigt. Når du ser køretøjet som min, som er en bus, yes, der står 100 km i timen oppe i hjørnet. Det er fordi, at jeg kan køre mere end 100, fordi jeg er en bus. Nej, jeg har en begrænser på. Lastbiler, der kan køre 90, kan også godt have en skiltning på, der hedder 70 og 80 og 60. Men det betyder samtidig, at traileren er godkendt. Det vil sige, at det er det, vi er godkendt til at må køre eller kan køre. Der er det tilladte for os at køre. Mit køretøj er godkendt til at køre 100 km i timen, så det må jeg gøre. Jeg kan ikke køre hurtigere. Lastbilen må køre 90 km i timen. Har han sådan en markat på, så fortæller den, hvor meget hans trailer den er godkendt til. Så det hjælper ikke noget at ligge og give langt lys til en, der kører 100 i timen, eller 50 km i timen, eller 70 km, eller 80 km i timen. Hvis du er tunge køretøjer, de kan ikke køre hurtigere, de må ikke køre hurtigere, det er ikke muligt. Så hjælper det ikke noget, at du sidder der som lille retfører eller retholder, og så synes det hele er bare ondskedsfuldt og imod dig og sådan noget, og du skal skynde dig frem. Ved du hvad, så skulle du have taget noget før hjemmefra, mand. Det er sådan, vi andre må planlægge dagen, fordi vi ved, vi er begrænset. Det kan godt være, at du kan flyve med 140 ned ad motorvejen, men det må du ikke. Du må køre 130 de steder, der er skiltet til det. Yes. Og ude på landevejen, der må du ikke køre 140, der må du køre 80. Yes. Oh. Vi er snart færdige med at køre motorvej. 17.05 og den er 16.28. Så vi er snart hjemme. Det er en stor Ford, der kommer der. Ford Escort. Når du kører rundt i en rundkørsel, så vær sød og fortæl mig, hvornår du har planer om at dreje af, så jeg kan ligesom holde trafikken flydende. Fordi jeg kommer, og du blinker af, så fortæller du mig, at du skal af. Hvis du ikke skal af, så skal du videre rundt, fordi du ikke blinker. Så kan det jo enten ved at fortælle mig, at du blinker af, så kan jeg have lov at rulle frem, køre videre, uden at skal bremse helt op og stoppe ved de der hejtænder, for hejtænder betyder ikke stoplinje. Hejtænder betyder rulle frem, hvis det er muligt. Og det er bare det, hvis du har fortalt mig, at du har planer om at dreje det her. Hvis du har planer om at ikke at dreje det her, så fair nok, så blinker du ikke, så kører du videre. Jeg kommer ind i en rundkørsel, skal ud af tredje vej. Der er kun fire veje, ikke? Den vej, jeg kommer på, og så de tre andre. Så kommer jeg kørende ind. Jeg blinker til venstre. Så hele vejen rundt i rundkørslen, der ligger jeg inderst. Så blinker jeg ud, fordi nu vil jeg gerne af. Jeg er kommet til tredje vej. Så blinker jeg modsat,
for nu skal jeg af. Det er en venlig måde for mig at fortælle dig på, hvad jeg har planer om. Jeg har planer om at køre sidste vej. Eller så har jeg planer om at køre hele vejen rundt i rundkørslen. Og når jeg så kommer til den vej, der er før den vej, jeg skal af ved, så blinker jeg modsat. Så jeg fortæller den person, der holder ved den vej, jeg skal ud af, at jeg er på vej ud lige om lidt. Det er kommunikation. Kommunikation er en vigtig ting, også når du kører bil. Også til folk, du ikke kender. For det hjælper i trafikken med at bare få skidt til at fly. Så vi har et flow, der er konstant og lækker og dejligt at bevæge sig i. I stedet for de her stop, brems, stop, brems, stop, brems. Der er ikke noget, der kan frustrere mig mere. Det er der ikke. Kør ordentligt. Det gør det nemmere for os andre, der er professionelle chauffør. Til daglig. Det er det, vi lever af. Det antager jeg for at være professionel chauffør. Jeg lever af det. Det er det, der leverer brødet på bord. Det er det, der gør, at jeg kan køre ned til Tyskland og hente sodavand. Det er mit levebrød. Det må jeg komme til professionel. Det kan godt være, at jeg ikke er professionel racerkører. Det er heller ikke det, jeg sagde. Men det er mit levebrød. Husk det. Når du nu befinder dig på E45, så benyt venligst din spejle. Udrykningskøretøjer. Overhalinger. For eksempel så jeg lige en her. Og så en her, der kommer ned til tilkørselsrampen. Og der er en, der laver netop lige præcis det nummer der. Der var så heldigvis ikke andre. Men den trækker bare ud, og så trækker den ind igen. Lav en sammenflætning i stedet for. Sammenflætning? Det er ikke så svært, når man bare får det lavet. Man kan gøre, hvad man vil, og så tælle til tæ. Ja, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ja. Fra mit kvarter til dit kvarter. Eller fra mit kvarter til Tyskland og tilbage igen. I kan kalde det 500 km på en dag. Det er sådan set, hvad jeg normalt kører i bussen, så det var egentlig ikke, fordi det her det var en hård arbejdsdag. Eller det var sådan forfærdeligt slemt eller noget. Det var bare sådan en lille hyggetur, du ved nok. Man lige tager frem og tilbage. Altså for mig, der er 100 km i timen, og så mange kilometer. Det er det, jeg er vant til. Jeg er vant til, at jeg kan køre hurtigere end de 100. Så det er bare rart for mig at ligge med 100. Jeg har ikke stress, jeg har ikke pres, jeg sidder ikke sådan her. Og fuldstændig og helt op på de der duper der, du skal være, når du kører 130 km i timen. Jeg er meget afslappet, jeg er meget rolig. Jeg er helt nede på jorden nu her, når jeg kommer hjem. Så det er jo simpelthen bare så smadret lækkert. Det glæder jeg. Jeg glæder mig faktisk lidt til at komme ind og så lige få læsset af. Men vi vil lande inde i der garage. Og så ind i garage, der har jeg tænkt mig simpelthen bare at sige tusind tak, fordi du så med. Jeg gider ikke vise det, jeg læser af. Det ved du godt, hvordan man gør. Og hvis ikke, så har du prøvet det før. Eller sådan noget. Eller et eller andet, hvad ved jeg. Så det var vist bare det for i dag, ikke? Så mit batteri også ved at være brugt op, og mit hukommelseskort er ved at være brugt op. Og men det er så godt, det er her. Så tak fordi du kiggede ind. Mit navn er Brian, så du må gerne bare holde den flyvende. Ikke? Super. Jeg vil sætte Jo på pladsen igen. Så må vi se, om der kommer et eller andet hjemover. Jo, jeg vil lige prøve at se, om jeg kan filme igen grænsen. Der må jeg se, hvad det er. Okay, godt. Hey, det er sådan noget. Moin. Hvorfor siger man det? Det ved jeg ikke. Vi ses senere på turen. Tror jeg. Og så klipper jeg bare det ud. Og så går vi over til næste afdeling. Så. Så ved jeg ikke, om den dækker helt til, men det skulle den gerne gøre. Det er det samme, det støv, jeg lægger ude.